Solfælder er områder på solen, som er mørkere end den resterende del af solen. Disse områder er 1500 til 2000 grader koldere end resten af solen. Derfor vil man umiddelbart tro, at solfælderne er med til at gøre vores planet koldere. Det er en forkert antagelse. Solfælderne udsender nemlig elektromagnetiske udladninger, som styrker dannelsen af solens magnetfelt. Altså det magnetfelt, som ligger hele vejen rundt om solen. Det vil sige, at når solfeltaktiviteten er stor, er solens magnetfelt kraftigst. Solens magnetfelt beskytter jorden mod kosmisk stråling, og jo kraftigere magnetfeltet er, jo mindre kosmisk stråling når frem til jorden. Meget kosmisk stråling fremmer dannelsen af skyer. Mange skyer giver en øget refleksion af solens stråling, som så rører tilbage i verdensrummet, hvilket vil give en lavere temperatur på jorden. Omvendt vil en lav kosmisk stråling resultere i færre skyer, hvorefter flere af solens stråler undgår at blive reflekteret ud i rummet igen. Disse stråler vil nu bidrage til en højere temperatur på kloden. For at opsummere det hele, så gør solfælderne det, at de udsender nogle elektromagnetiske udladninger, som styrker solens magnetfelt. Det gør, at der er mindre kosmisk stråling, som når jorden, og der kommer færre skyer, og det gør, at vi får en højere global temperatur. Ja. En anden teori om de naturlige klimaændringer er Milankovitch-teorien. Det er en astronomisk teori, som forklarer, at istiderne finder sted som et resultat af periodiske ændringer i jordens banegeometri. Variationer i jordens kredsløb gennem tid forårsager periodiske ændringer i mængden og fordelingen af solstråling, der når jordens overflade. Denne teori bærer navn efter den serbiske matematiker Milutin. Ja, navn er Bjerg Løjlov. Jeg vil gerne fortælle om de naturlige klimaændringer, og jeg vil fortælle om dem ud fra et synspunkt, hvor jeg skal forestille en lavineeffekt. Og den her lavineeffekt, det er sådan, at forestille en lavine, der skal kun en meget lille mængde sne til, før den helt bakke af sne begynder at rulle ned ad bjerget. Sådan er det også med de naturlige klimaændringer. Og man kan så starte den her lavine. For eksempel så, hvis isen smelter, så I kender nok til albedo-effekten. Det som gør, at for eksempel is og hvide overflader, de udsender, eller de stråler, der kommer ned på jorden fra solen, de bliver så reflekteret tilbage til hvide overflader. Hvis den her is den så smelter, så bliver der reflekteret mindre, hvilket så vil resultere i en større overfladetemperatur, som så kan starte en lavine. Og det samme kan vulkanudbrud og skovbrande, som også er naturlige fænomener. Vi sender en hel masse aske og CO2 op i atmosfæren, som vi jo så ved gennem drivhuseffekten, at det kan forøge temperaturen på jorden, og hvilket så kan starte en række naturlige klimaændringer. Og for eksempel, så under den franske revolution, der var der et vulkanudbrud på den anden side af verden. Men det var simpelthen så stort, at hele Europa, faktisk hele verden, blev berørt af det her vulkanudbrud. Og under samme periode, så har man kunne finde tekster i Danmark om, at der faktisk var frostgrader helt indtil juli måned, kun på grund af det her vulkanudbrud. Og der er en hel masse andre faktorer. Golfstrømmen, hvis der er små variationer i golfstrømmen, så vil det også ændre temperaturen på globalt plan. Og der er jo en hel masse ting, der kan forårsage klimaændringer, og man skal ikke tænke på, at det kun er naturligt. Det er jo også menneskeudslip. Det er der i hvert fald en masse teorier om nu om dagen. Og de her CO2-udslip, som kommer fra menneskene, kan også være med til at starte hele den lavine, som jo kan sætte hele verdens klima ned i knæ. Så det var en indledning til naturlige klimaændringer.